Ja, så vil jeg gerne have fornøjelsen af at byde jer alle sammen velkommen til Naturvidenskab i praksis. I skal lære noget teori om almindelige røntgenstråler og noget om CT. I får også lidt indblik i, hvad magnetisme, hvordan vi anvender magnetisme her på vores afdeling i forbindelse med vores MR-scanner. Og så skal I lave nogle forsøg, som I har forberedt noget til derhjemme. Altså, det er ikke helt sikkert, at størrelsen de kommer sådan til at passe. En lille, der er en lille. Der er også en lille. Kan I se et brud? Ja. Her, ikke også? Begge underarmsknogle. Det er ikke så slemt, vel? Det ser I fra siden af. Au, for pokker. Ej, hvor den hæftig. Der er lige en øvelsesvejledning. Ja. Se. Ej, og det skal faktisk tages på foran, fordi at du skal beskyttes fortil. Ja, det er flot. Og vi starter med forsøg A. Nu skal man se. Hvordan skal man så prøve? Og så trykker du bare ligesom før. Yes. Og så i og med, at den er en magnet, så tiltrækker det selvfølgelig ting, der er lavet i jern og stål og den slags. Han har en saks her på en lang snor, og så jo tættere på magneten han kommer, jo mere bliver den tiltrukket. Det er en tennisbold her, det kommer vi til at lege med derinde, og den har en hel masse metalkugle i. Men inden vi går ind i scannerrummet også, når I er monteret alt det, I skal have, det kan I lige så godt gøre nu. Ure og nøgler, kreditkort, mobiltelefon, hårnål. Og lidt, så skal vi lige have ind. Den kan have et nettospil. Bare mærk, hvordan det bliver tiltrykket magnetfald. Har I nogle spørgsmål egentlig? Nu skal vi prøve at se CT-scannen. Nogle dames taske. For at se, hvad den ellers indeholder af forskellige ting og sager. Brug 606,5. Der er et spørgsmål, hvad vi har i den skoletask. Det ser ud til, at der er noget med batterier i her i hvert fald. Det er jo PC'en nede. Ja, og tastaturet. Og så står der så meget. Det er for en. Men her kan man jo gå ind og skære tingene fra hinanden. Og en kastanje. Er det en sminkeboks, den der så? Ja. Okay. Jeg vil gerne have lov at sige, jeg synes, I har været nogle herlige unge mennesker, som har deltaget aktivt, og det vil vi jo gerne sige tak for. Den der op, er den overraskende? Kan I godt huske det forsøg, hvor vi lagde flere og flere plexiglasplader imellem røntgenrøret og proben dernede, som man målte dosis med? Når vi skal lave forsøg herinde i kernefysik, så sidder vi altså faktisk med et Geiger-Müller-rør og tæller fotoner. I skal lige regne nogle opgaver omkring absorptionen. Og I skal altså forestille jer, at I har en stråling her, og så er det jeres fedt, eller hvad pokker nu det er, vi skal ind igennem her. Så vi skal have 50 kilo elektronvolt, og vi har det først. Vi har det egentlig i mega elektronvolt. Jamen det var 0,05.